Newsec og Newsec Engineering er en fynsk virksomhed, der laver optiske sorteringsmaskiner og pakke- og vejmaskiner hovedsageligt til grønt og frugt. Og i Newsec Engineering, som jeg er en del af, der sidder vi en stor udviklingsafdeling, der laver en masse forskellige udvikling inden for forskellige kamerateknologier, hvor det her projekt har været en af de kameraer. Så det komponent, vi hovedsageligt har optimeret i det her forløb, det er selve den gitterstruktur, der ligesom holder alle de optiske komponenter i det her kamera, som vi gerne vil smide op på en drone. Udfordringen med det gamle komponenter og egentlig alle iterationer siden da, har hovedsageligt været det her med at holde alle tingene fast, uanset hvilken orientering kameraet nogle gange står i. Og især rotation er ret vigtig i det her tilfælde, og det har været svært at ligesom designe noget, der er præcis nok til at holde det hele fast, samtidig med, at det også er rigidt, og det er let at flytte rundt på og teste. Så de hovedsagelige gevinster ved det her 3D-print, det har især været i forhold til vægten, hvor det er blevet markant lettere, end det var tidligere, på grund af, at vi nu kan bruge titanium i stedet for plastik. Så styrken er også markant bedre af samme grund, og til sidst er selve økonomien i det også bedre, i det vi ikke skal ud og have specielt fremstillet et komponent, som har nok styrke til at holde konstruktionen. Vi ser et ret stort potentiale i 3D-print, mere og mere faktisk, og i takt med, at vi køber også flere og flere printer, fordi vi hurtigt finder ud af, at vi kan lave komponenter meget hurtigere og lave mange flere prototyper. Også i forhold til pris er det ret relevant, at komponenter, som bliver brugt i de forskellige maskiner, egentlig kan laves meget, meget billigere på f.eks. en resinprinter, end de kan, hvis de skal ud og bestilles udefra og laves i plast. Men især den her prototypdel for mig og også i udviklingsafdelingen er ret relevant, fordi man hurtigt kan komme igennem forskellige iterationer og spare en masse tid, i stedet for at skulle sidde og modellere og simulere det hele.